Skal vi ikke bygge en slimand? Det er for koldt. Så kan vi ikke sejle i stedet for. Hvad? Kan vi ikke sejle? Jo, det kan vi vel godt. Jeg vil hellere have bygget en snemand. Og sejler over til Antarktis. Antarktis? Ja, Okay. Antarktis. Vi sejler. Jeg sejler. Vi sejler. Jeg synes ikke, sejler. vi kommer så langt. Det er bare dig. Vi sejler. Vi sejler. Jeg synes altså ikke, vi kommer så langt. Nej, det er dig. Allah. Prøv lige at stoppe. Hurra. Jeg synes ikke, vi kommer nogen steder. Det er ikke vand. Det er græs. Er vi stadig på min græsplæne? Ja. Ej, nu har jeg glemt til Antarktis, men vi kan nok heller ikke sejle. Jo. Jeg har en god sted over ved en meget sort sø. Vi kunne også bare proppe den i havnen. Nej, en sort sø. Meget sort sø. Meget sort sø. Okay, så Ja. kom.